Velkommen til Musikteori om durskalaen, fortegn og tonearter. Her er en C-dur-skala bestående af 8 toner fra C til C. Vi tager klaver frem og fokuserer på de 8 toner, så kan vi lige lytte skalaen igennem. I en C-dur-skala bruger vi kun de hvide tangenter, og derfor er der ingen faste fortegn. Lad os lige hurtigt kigge på klaverets opbygning. Et klaver er bygget op af halve toner, hvor der er 12 halve toner i en oktav fra C til C. Bemærk, at der ikke er sorte tangenter mellem alle hvide tangenter, mellem tonerne E og F samt tonerne H og C. Sætter vi de resterende trin ind, så ser vi formlen på en C-dur-skala. En hel tone, en hel tone, en halv tone, en hel, en hel, en hel og en halv. Hver skala har en formel, som bestemmer, hvilke toner skalaen består af med udgangspunkt i grundtonen. Der findes mange forskellige skalaer med hver sit udtryk. Der er også forskellige traditioner for, hvilke skalaer man bruger rundt om i verden. Her i Danmark er vi meget glade for dur og mol. Durens formel står nu nederst med sine hele og halvtone trin. Når man siger C dur, så starter den på grundtonen C og følger skalaens formel. Fra tonen C skal vi en hel tone op, det vil sige to halve toner. En halv tone til den sorte tangent og en halv til den hvide, som så hedder D. Derfra skal vi så via den sorte tangent en hel tone op til tonen E. Fra E skal vi kun en halv tone op, og da der ikke er en sort tangent imellem E og F, så bliver det til tonen F. På samme måde fortsætter vi hele vejen op til tonen C. De forskellige tonarter og fortegn. Ja, man plejer at sige, vi tager den lige i C-dur. Ja, så ved alle, hvilke fortegn man spiller med, og hvor melodien den begynder. Men hvad bestemmer, hvilke krydser og B'er, der f.eks. er i en F-dur? En F-dur starter med grundtonen F, og derefter kommer resten af noderne op til det næste F. Så tager vi vores klaver ind og skriver formlen på en dur. Det går helt fint med en hel tone op til G og en hel tone op til A. Men fra A til H, der har vi en hel tone, og formlen den siger, at vi kun skal bruge en halv tone. Så vi bliver nødt til at få sænket H'et en halv tone, og det gør vi ved at sætte et B ind, og det gør vi med et fast fortegn, så vi kan ende på den sorte tangent. Ved at gøre dette, så går det også helt op med en hel tone til tonen C, og derfor en hel tone til D, en hel tone til E og en halv til F, og så er vi i mål. Så det er grunden til, at tonarten F-dur altid har et fast B som fast fortegn. Bruger vi vores dur-formel på samtlige toner, der er på klaveret, så får vi alle fortegn og tonearter, som vi i dag ser i musikken. Der findes en fantastisk oversigt over alle tonearter og deres fortegn. Den oversigt, den kalder vi Kvintcirklen. Men mere om den i en anden video. Tak fordi du lyttede med. Jeg håber, du blev lidt klogere på tonearter og skalaer og durskalaer og formler. Og at du har lyst til at lære mere omkring musikteori, fordi det er ret spændende. Hvis du kunne lide videoen, må du meget gerne give den et like og subscribe min kanal, så vil jeg blive super glad. Du kan også følge med på min Facebook-side, hvor jeg altid opdaterer med de nyeste videoer og tips. Ha' en god dag.